Touchdown af Claus. Er der noget, du vil tilføje til din flyvning? Perfekt. Kredset i 4 bobler. Okay. Bitte små. Ja, men så ryger du, så kører du 3 gange op, og ryger ud, og så ind og fange den igen, og 3 gange op igen. Ja, okay. Hvad med starten? Okay. Der er jo sidevind og roser og alt muligt. Du har jo ikke tændt den, men den er jo ikke tændt. Jo, det er. Ja, det er den ikke. Så du kan bruge for meget memory card. Ja, du har